Välkommen till denna video idag. Då skulle jag en video hvor vi åbner fanpost. Det lå ude i vores postkasse. Ja, og prøv at se. Da jeg åbner postkassen, der må være nogen, der ved, hvor vi bor. Sanne Ville Family. Der må være nogen, der ved, hvor vi bor. Hvad står der? Der står Sanne Ville Family. Nå, der. Skal vi starte med at åbne et af dem? Ja. Tusind tak. Tusind tak, men jeg tror faktisk, at det er sådan nogle tegninger. Jeg ved det ikke. Stod der noget med Frederikke her? Nej, der stod Frederikke ude på her, se. Så sender vi det family for Frederikke 10 år. Ja, det her er en tegning. Nej, var den flot. Det er virkelig tegnet flot. Ej, T plus S, Thomas. Hun har tegnet mig og Thomas. Ja, er han ikke 10 år? Jo. Han er 10 år, og hun har tegnet det. Åh, det er flot tegnet. Åh, det er altså flot. Hold da op. Det skal Malle se. Malle skal se, det er, hun var hængt op på køleskabet. Ej, jeg skal lige se den igen. Ej, hvordan kan hun tegne så flot? Tusind tak, Frederikke. Wow, nogle smukke blå øjne, jeg har på det her tegning. Og rød læbestift. Det ligner mig faktisk om en lyserød jakke og vinterhue. Ej, det ligner også virkelig, Thomas. Det er virkelig en pige, der tegner. Frederikke, du tegner fantastisk flot. Ja, jeg skal lige takke Frederikke nok, og Malte skal lige se det. Så åbner vi næste kuvert. Tusind tak. Wow, den er flot. Thomas, jeg altså lige før, den skal have glasramme. Malte, prøv lige at se. Pigen er 10 år. Hun har tegnet mig og far ved vintertid. Hun kan huske, at jeg har lyserød jakke på, og den hue i hvert fald. Og det ligner også, prøv at se ansigtstrækkene. Er den ikke flot? Jo, det er virkelig flot. Det er virkelig flot. Skal også putte den i en ramme? Ja, det skal vi. Hold op. Tak. Nå, ja. Nu åbner vi den næste. Det var altså virkelig, virkelig en flot tegning. Ja, det synes jeg også. Det synes jeg. Ja. Nå, så tager jeg den næste. Det er også en tegning. Ej. Jeg tror, det er med mig og Malle. Tror du også, det er fra hende Frederikke af? Ja, det tror jeg. Ja? Wow, det er stadigvæk hende, der tegner flot, tror jeg. Ej, jeg læser lige for dig her, skat. Hey, mor, der er der så to. Okay. Ej, der er Ariel. Ej, hun ved lige nøjagtigt, hvad I kan lide. Hvad er det her? Der står, kære Sanne Ville Family, vi er jeres største fans. Vil I svare på vores spørgsmål? 1. Hvorfor hedder I Sanne Ville Family? 2. Hvornår holder I meet up? Det er sådan noget, hvor vi skulle mødes med vores fans. Kan du huske, vi skulle mødes inden corona? Skulle vi mødes i City 2? Det kan jeg godt huske. Og så kom der corona, og så blev der aflyst. Ej, jeg skal altså lige se alle tegningerne. Vi skal nok svare på spørgsmålene. Tror ikke også, det er Frederikke, der skriver det her? Jo. Der står vi af jeres største fans. Det er to piger i hvert fald. Hun er skrevet med regnbue. Må se her. Hun er skrevet med regnbue. Ja, Sofia. Fia Roblox, elsker jeg. Love. Jamen, den er så fin, den tegning. Der står Fia, Sofia Roblox, elsker jeg. Love. Yndlingsfarve. Gul, kan du se det? Mm. Halskæde med Essie. Og se de store, smukke øjne, hun har tegnet. Det har du, Sofia. iPad, det ved de elsker trampolin. Holly Fia. 8 år, står der. TikTok, YouTube, Fia. Sofia er din største fan. Nå, er det ikke sødt? Jo. Og så er der en sol, og prinsesse Sofia står der. Og Ella og Eva, hun også laver hamsterne. Kan du lige hjælpe mig med at åbne de her to? Mm. Hvor er det sødt, og hvor er det flot tegnet. Tror ikke, det er Frederikke også, der laver det her? Det er virkelig, virkelig flotte tegninger. Ja, der var to piger, men jeg synes... Wow! Prøv at løfte den lidt ud den ene side, Malle. Ej. Og så er der Ariel og en sol og iPad. Ej, hvor den flot. Så tager vi den sidste. Og så må vi jo hellere svare på spørgsmålene. Hvad er det der? Kære Sanne Ville Family, ja. 1. Hvorfor hedder I Sanne Ville Family? Og hvornår holder I meetup og livret? Det var 3 spørgsmål. Louise, vil du prøve at svare på et af dem? Hvorfor hedder vi Sanne Ville Family? Kan du svare på det? Mor, jeg kan ikke forklare det. Ved du, hvorfor vi hedder Sanne Ville Family, Malle?
Jo. Far lavede en kærlighedshistorie til mor lige, da jeg mødte far, ikke? Kig lige på mig, Mads. Lige da jeg mødte far, lavede han en kærlighedshistorie. Med en prins, der ville have prinsessen, og eventyret hed Sanne Ville Family. Fordi han håbede, at jeg ville blive så fælsk i ham, og vi bare skulle flytte sammen. Var du lige ret på håret? Ja, ikke? Og derfor er det kærlighedseventyr, Thomas skrev til mig, altså jeres far, der hed Sanne Ville Family. Det er derfor, det hedder vores YouTube-kanal. Nå. Livret, det kan du svare på, Malle. Hvad er din livret? Ærter. Ærter. Det er jo bare en grøn sag. Ja, men det kan jeg godt lide. Ja, hvad er som aftensmad? Prøv lige at stoppe med at spille skat, når vi lige laver en video. Hvad er som aftensmad? Nej, Malle. Nu må du lige være seriøs. Madpandekære. Ja, jeg tror også, det er madpandekære. Hvad med dig, Sofia, til aftensmad? Nachos. Okay. Og jeg tror bare, mit det er... Ah, det er altså også et svært spørgsmål, ikke? Altså, mit det er spaghetti med kødsovs, men det er på sådan en sund måde, man laver det, som Thomas engang laver med sådan noget gulerod i. Det elsker jeg. Det er nok min livret. Nu spørger vi lige Thomas. Hvad er din livret? Jeg tror, det er... Måske flæskesteg med brune kartofler og brun sovs. Ej, det smager også godt. Jeg kan bedst lide det der flæskesteg, så kan jeg også godt lide det der brune kartofler. Ja, det er lidt svært, ikke? Det er mange ting, man godt kan lide. Ja. Nå, sidste spørgsmål. Prøv at se, hvor flot de her piger tegner. Frederik og hans veninde. Prøv at se, hvor flot. Fik og Malle her. Det er virkelig flot, ikke? Men sidste spørgsmål, vi lige skal svare på, det er, hvornår er der meet op igen, hvor de kan møde os? Det ved vi ikke. Det, der er ikke sat en dato for det endnu. Nej, og nu stiger coronatallene, ja, så vi tør ikke rigtig... Det er lidt usikkert at spå om. Ja, og hvis vi skal meet op, vil vi rigtig gerne kunne give jer en kram og snakke med jer og se, hvem vores fans er. Jeg synes ikke, der skal være afstand, når vi skal møde jer. Nej. Det skal være hyggeligt at kramme jer, og det kan man ikke lige nu jo. Det kan man ikke lige nu. Så lige nu har vi ikke nogen ny dato. Nej, vi har afventet det endnu. Ja. Men tusind tak for brevene, Frederikke, og de veninder. Wow, den her tegne. Jeg kan slet ikke glemme, hvor flot den er. Tusind tak. Vi laver en video senere, hvor pigerne skal pakke skoletaske i dag og penalhus. Fordi i morgen er det første skoledag. Hvordan har du det med at skulle i skole i morgen efter en lang sommerferie? Jeg ved ikke. Har du savnet dine veninder og venner, klassekammerater? En lille smule, tror jeg. Ja. Du var i hvert fald lidt ked af, at du skulle slutte på skolen, ikke? Da du fik sommerferie. Ja. Så jeg tror, der havde du været glad for at være sammen med dine veninder igen. Ja. På grund af, jeg kan godt lide, at i skolen, der må man få flere frikvarter, end der, hvor der ikke var corona. Ja. Fordi altså, må man også godt lege med hele sin klasse, men ikke lege med nogen andre. Ej. Ingen gang faste ben. Vil du ikke lige sidde med benene? Det ser sådan lidt mærkeligt ud, skal jeg altså. Nå, men tak fordi I så med på den her varme dag. Vi laver en video senere, hvor vi skal kigge på... Jeg skal i svømmingpoolen. Ja, hvor vi skal kigge på skoletaskerne. Kan I sige tak fordi I så med? Ja, tak. Hej. Og tak til Frederikke og hans veninde. Tak til Frederikke. Tak. Og...